Hej alle sammen og velkommen til. Her i dag vil jeg gerne introducere jer til et program, som hedder AgeSub. Og AgeSub, det er et program, som sørger for, at I kan lave undertekster eller lave karaoke til jeres videoer. Og det her program, det er gratis, det er open source, det betyder, at I kan ændre i programmet, hvis I vil det. Og så er den meget brugervenlig og findes til nogle forskellige sprog. Hvis I gerne vil downloade det her og installere det, så går I hen til jeres browser og søger på Google efter AgeSub. Og så klikker I på den første resultat. Og så kommer den her side frem. Og som I kan se, så findes det programmet til nogle forskellige operative systemer. Men lige nu vil vi gerne beskæftige os med Windows-versionen. Og når I klikker på den, så kan man se, at der findes 5 vinduer for den. Man klikker på dem, man downloader den, og så kommer den her fil frem. Her er så installationsfilen. Når du skal installere den, højreklikker du og trykker kør som administrator og tillader bagefter. Når det så er færdigt, så trykker du next og next. Og her kommer så den vigtige del. Når du skal lave karaoke, så har du brug for de her 4 ting her. Og her er så brugermanualen, den er også meget vigtig. Og her kommer så de forskellige installationssprog. Så når du åbner den, så kan du skifte det til forskellige sprog. Så medmindre du kan forstå sproget her, så behøver du altså ikke at installere dem. Og du behøver heller ikke at installere det her, medmindre du gerne vil have det. Og det er så stavekontrollen. Men jeg vil ikke at installere det. Og det samme med det her og det her. Så nu trykker du næste, installerer den, så kommer det her frem. Når nu du har installeret det her og skal åbne den for første gang, så dobbeltklikker du på den og venter til der kommer en lille vindue, hvor der står noget om tips og tricks, som er vigtigt at læse nogle gange. Trykker close og lukker den, så kan man så se, at der det består nu af 2 vinduer. Den ene vindue, hvor man skriver teksten, og den anden vindue, hvor man kan se, hvor meget tekst man har lavet. Det fede ved det her program, det er så, at man kan åbne video, samtidig med, at man er undertekster til den. Så kan man direkte se, hvad der sker med den. Det gør man så ved at gå ind på video herovre. Trykker video. Åbn video, undskyld. Og så åbner man en video, hvis man vil det. Man kan også gå herop igen og tryk Use Dummy Video, så kommer der en blå tekst i stedet for. Men altså, som I kan se, så er teksten alt for stor her, eller billedet er for stor. Så for at gøre den lille, går man herop, trykker på 100%, og så kan man sætte den på 50% for at gøre den mindre. Nu er du faktisk klar til at kunne lave din egne undertekster. For at kunne gøre det, så skal du se hernede, fordi der er tiden til den video, du laver heroppe. For eksempel, nu vil jeg gerne have, at der kommer noget tekst herfra. Så kopierer du det her. Undtagen den sidste her, det skulle du lægge mærke til, at jeg ikke kopierer det sidste tal der. Kopier den. Går herover og sætter den ind. Det er så starttiden. Det er her, hvor teksten starter altså. Nu vil jeg vælge sluttiden. Det går man så videre og vælger teksten igen. Kopier og sætter den ind heroppe ved den næste linje. Nu kan man altså se, at den starter fra 1 minut og 4 sekunder og slutter fra 1 minut og 59 sekunder. Nu kan vi så skrive tekster til den. For eksempel det her. Nu har du så skrevet teksten. Nu trykker du bare Enter-tasten. Og så kan du så se hernede, der er så teksten nu. Og det fede ved det her, det er så, at du kan klikke på den, så hopper du direkte der, hvor teksten starter. Her kan du så se, hvad der står her, hvordan går det, bla bla bla. Okay. Nu vil jeg vise dig, hvordan man kan lave for eksempel teksten tyk, kursiv eller understreget, hvis man vil det. Det gør man så ved at vælge den del af teksten, man gerne vil have ændret. Går her, hvor der står B, altså den tykke skrift her.
kursiv for den i der, understreget og en linje igennem den. Og så er der her, hvor man kan ændre på selve skrifttypen, hvordan den skal være. Hvis nu vi gerne vil have den til at blive Nyala, og så vil vi gerne have, at den bliver fed og kursiv. Og så kan man vælge størrelsen på den, og vælge farven på den. Og så trykker man OK. Så kan man så se, at der kommer en lille kode foran den her. Det betyder nu, at der står, at det her tekst, det vil blive det, vi lige har lavet. Nu trykker vi Enter. Og så hopper vi til den video igen. Og læg godt mærke til, at der er lille, sådan en lille sol foran den tekst her. Så kan man nu se, at der er kommet en lille ændring i den første tekst og den anden tekst. Når du så har lavet tekst til den, så går du herover, trykker på File, trykker på Export Subtitles, og så vælger man Export. Og så kan man så give sin fil et navn. Og så kan man så se, at den bliver gemt i skrivebordet nu. Man kan også trykke gemme sin mapper hernede, og så kommer man ind til det sted, hvor man gerne gemme den. Og så kan man så gemme den til forskellige formater. Den jeg gerne vil helst have, at jeg gemmer den i, det er så det her fil. Fordi jeg tror også, det er den YouTube bruger, hvis nu man skulle lave en eller anden tekst til YouTube. Man trykker gem, og så er den så lavet. Jeg håber, I kunne bruge det her program, og jeg håber, I har lært, hvordan man kunne lave undertekster til det her. Så, hej hej.